Velkommen til Slagelse. Standard butik. Og det er en pæn butik her. Så. Jeg ved ikke, hvad den skal ligne, den der. Man kan ikke komme igennem den i hvert fald. Hvis det passer perfekt på Vandpip Café, ikke? Så beslut, det er en røgræ. Det er en røgræ. Jeg kan ikke tælle så mange sten. Så mange er der. Nej. Det vrimler jo med mennesker. Det er jo ligesom strøget i mylder, så man kunne næsten ikke være her. Nej. Ej, der er faktisk en der. Der er en mand. Der er en derovre. Har du set, Slagelse har fået Danmarks største røgræ? De har fået sådan en statue herovre. Fordi det er en mand fra Slagelse, der har lavet Danmarks største røgræ. Og så er det en, der hedder Martin. En tribute til ham. Står herovre, hvis der. Okay. Det herovre, det hele det foregår. Hej, hej. Mohammed. Sorry, jeg så Mara. Har I travlt sådan her normalt egentlig? Svinger det. Mohammed? Har du set Danmarks største røgræ? Ja, der er en røgræ. Danmarks største. Eller det ved jeg ikke rigtigt. Hvor længe siden er det? Jeg har ikke rigtig slået det op, men... Så er der shisha kebab, min ven. Det er ikke shisha kebab, det er shawarma. Det sker det, at jeg var over for at købe noget at drikke, fordi jeg var selvfølgelig tørst efter den sygt frøderen kebab, jeg fik. For et godt tilbud på en kanelstang. Har du lyst til at vinde en kanelstang? Hvad er det? Spil over. Nej, stand her. Sikker? Du er ikke sulten under? Nej. Stand her. Så får du den bare alligevel. Vil du have den? Du kan godt få den. Den er til dig. Roger. Fuck this. I'm out.